Der er nogle forskere, der siger, at man bliver lige så afhængig af tobak, som af f.eks. rygeheroin. Det er vildt svært at komme ud af den afhængighed igen. Det kræver fantastisk kraftanstrengelser. Skal vi gøre, hvad vi kan for at undgå, at børn og unge starter på at ryge. Og så ved jeg godt, at det bliver mere besværligt for alle os andre, og især for de mennesker, der er afhængige af tobak. Men jeg tror, vi alle sammen skal gøre, hvad vi kan for at undgå, at børn og unge kommer i gang med at ryge og blive afhængige.